Emil, hun sutter fucking nice. Fuck, hun er god til at sutte pæk, mand. 3 server. Jeg kan lige hilse at sige, hun synker, det er fucking dejligt. Hvordan kan man synge det dejligt? Hun er så dejlig, jeg er så ligeglad. Det er godt. Og så når hun har den der piercing der, så er det bare fucking ekstra dejligt, når hun bare sutter pæk. Hun sluger det fandme så... Hun sluger det! Så sidder det fast i pikhovedet. Og så er det bare ekstra. Hold nu din kæft, Emil! Emil, hun er hvad? Hun er fucking dejlig. Prøv lige at se hende. Prøv at tjek det der, hun er så dejlig. Hun minder om Melanie. Melanie er ikke pæn. Det lyder som lyder. Jeg rørte ved hendes fjernse, hun er ikke pæn. Nå, hvad er det for noget? Det... Prøv at tjekke, det er Daniels kæreste. Det er Daniel, ham der over at drikke. Så er der bare gossip. Klokken 3:10 hjemme på Exit. Jensen. Hvad? Jensen. Ja. Det er hende der. Det er hende der knippet, ja, mand. Hun er så fucking dejlig. Du hold din kæft, din bøsse. Din bøs. Du er fandme så bøs, det er helt vildt, mand. Ej, okay, Martin. Hold nu din kæft, det er vildt. Så laver du noget med grim ind der. Hun er jo fucking lækker. Hun er fucking lækker. Hun er bøs. Du fatter ikke, hvor god kroppen er. Hvordan kan de være så uenige hun om har sådan den noget fucking dejligste krop. Jeg er fucking ligeglad. Den ene synes bare, hun er fucking lækker. Så siger den anden, nej, hold kæft, hvor hun klapper. Så den anden siger, at hun er fucking lækker. Så siger den anden, du kan godt lige ham der med flødebollen i hovedet. Den, exit. Pizzaen brænder på. Exit, han laver pizza til os. Ja, ikke mere. Det kan jeg sgu da af for nu af. Hun er så fucking lækker, jeg er så ligeglad. Hallo, du stopper du, Emil. Du har virkelig lavet nu, Martin. Nej. Eller det nye testosteron. Ja, du vil hellere have hende der, eller hvad med pusse med i næsen? Hende er også knaldet. Og eller moren, for den sags skyld. Puha. Nu bliver... Ja, det er jo til dig. Du kan få du kan lide hende der, mand. Hende der den svedige val. Og lige nu sidder jeg piger og græder. Christian Bæk? Christian Bækhoved? Fuck, der er en, der hedder Christian Bæk, der går i min klasse. Jeg er ikke side med. Prøv at se, han har alt for stor mave til at gå i sådan en trøje der. Hvorfor kan jeg ikke lave sprays? Han er bare tyk, han er. Ordentlig bums på hagen, så skal han sgu lige have lagt profilbillede ind på nogen bums. Hvor er der fin, står der så. Ordentlig bums, mand. Kan han sgu godt lide. Så sidder han bare og tager sig på skridtet. Kan jeg sgu godt lide. Kan han fandme godt lide. Men man skulle optage. Prøv at se, hun er jo ikke lækker, hende der. Ej, fuck, hun er klam. Pizza! Nå, man skulle tage og optage en bil, og så remixe det, man siger. Så er det ikke færdigt. Elvis. Og så bare... så selvfølgelig. Og så bare der... Du kan lide den der bæveren. Det er den der Mathilde fra din halvklasse. Hende er også knaldet, hun er også pløsgrim. Fuck, hun ligner en fed pæk i ansigtet, Emil. Fuck, hun er klam, mand. Emil, hende kan du godt lide. Så er det en hamster. Hamster lige så. Du kan lide sådan nogle dværghamster, Emil. Du kan lide dværghamster. Hvad er der galt med det? Nu må vi lige... Jeg kan lide de der høje piger med dejlige lange ben, og så dejlige patter, mand. Jeg kan lide stankelben. Du kan bare lide den der bare sluger alt sædet, og prøve at lave en spansk på dig. Nu skal vi op. Ja. Så er pizzaen færdig! Nu går i huset. Det tog bare slet ikke sådan 10 minutter at reagere på det der. Det var også der bibi. Så er pizzaen færdig. Nå nej, den er kold nu. Nu vælter de bare ud og ind i ting.
Hallo Emil, hvorfor kan du lide en, der bider i en pude? Det er jo lige noget bid i. Det er Anne Vilarius. Har du set den der dry blowjob? Hun bider i en pude. Nej. Hun bider i en pude. Ja, okay. Du kan godt lide hende, mand. Jeg så godt første dag, hun var fandme grim i den. Fuck, hun er klam. Ja, Ja, fuck, jeg kom til at kysse mig ind til HTX-festen. Kom til. du er klam, Martin. Du kan lide sådan nogle tykke babyer. Det er dig, der kan. Du er dig, der kører. Fem fik comeback. Og din kævde. Kom også til at Kævle. kysse med hendes tynde, dejlige veninde. Martin, Anoreksi, Du kan lide min hund, kan du? det er også dejligt. han kan også lide mig, åbenbart. Mig. Chris. Chris. Hallo, du kan lide ham her. Sit dead. Nej, nu stopper de. Du kan lide ham der. Vi kører stadig. Hallo, tjek lige hans øjenforskel. Tjek hans øjenforskel. Hvad satan da? Tjek hans øjenforskel. Og en Det forskel. er bare lige. Tjek hans øje. Det er sgu da alien, mand. Sindssygt grin, mand. Gør ikke optager. Tjek. Nej. Stop. The fuck? Se hvor meget det er som profilbillede. Det var en dum mand, og så fuld mand. Nej, ikke igen. Se tøjen. Oh my god. Træk man. vejret. Fuck, men jeg er ved at dø der, siger jeg. Du må ikke få mig til at grine. Jeg optog. Det er godt. Dick Sebastian. Kæft, hvor er det irriterende, Check pigs. Der blev det så lige sjovt. Check him. Fuck et lortebillede. Tjek et lortebillede, mand. Så er der bare fest i Frederikshavn, Det mand. kan så freaking Pyrrhus. Er det Pyrrhix? Det er Pyrrhus, der griner af. Lol. Fuck, man, det griner billede. Dreng, jeg får det sjoveste Det var på billede af fedt, eller Pyrrhus. YouTube hedder det. Dreng, jeg får Vi det skal have et sjoveste. link. Vi skal have et link. Vi har et link. Ja. Ja, det vil vi. Jeg kan ikke se på det. Hvordan er det lavet til normal link? Jeg kan kolde til det her, dreng. Hvis jeg ser på det billede en gang til, det er kun mor, der kan elske det fjerde der, mand. Kopier billedadresse og så send det. Højre klik. Jeg græder. Sidst jeg gjorde det, var den Hero of the Earth Rage. Du ved, der står kun gem billedet, send billedet som e-mail, udskriv billedet, gå til mappen, kopier, og hvad så? Hvorfor kan jeg ikke gemme det rødbillede? Det var kraftigt noget fucked grin. Det var meget fucked. Det Ja, det tror jeg skulle høre. Så døde den.
Jeg vil have det link nu. Jeg vil se, hvad der var så sjovt.